Jeg ved stort set ikke, hvad det er for et sted. Det har jeg så fundet ud af, men dengang jeg fandt det, der vidste jeg ikke, hvad det var. Det var bare en grøn grund, jeg havde lagt mærke til at ligge tom i flere år. Og så tænkte jeg bare, at der kunne nok ikke ske så meget ved at give i gang med at bygge her. Der var bare skrald, og så var der buske, der voksede op, og det synes jeg så meget hyggeligt ud. Det skærmer det lidt af for gaden af. Så det kunne ligge lidt skjult til at starte med. Det var alt slags skrald, altså det var folks køkkenskrald, som folk bare har smidt hernede, og gamle sofaer og køleskabe og kontormøbler og byggeaffald for byggepladser, som folk bare har læst af hernede. De tror, det var en losseplads eller noget. Min plan fra start af, det var at bygge et skaterareal, ligesom som der var lidt mere rock and roll end de fleste skateparks er. Den skulle ikke være sådan nødvendigvis meget ren eller noget. Den må gerne se sådan lidt havet og slidt ud i det. Altså det tiltalte mig meget sted. Det hele det ser så ubrugeligt ud, når man lige kigger på det sådan, og det ser bare helt smadret og trashigt ud. Og så synes jeg bare, det er en sjov idé at prøve at få noget ud af det, som der rent faktisk er brugeligt på en god måde. Det var mere eller mindre her, jeg startede. Altså. Det første, det er sådan en kæmpe quarterpipe, der ligesom buer rundt. Den er bare sådan til at få fart på også. Og så det næste, der kommer, det er sådan en høj boks, ligesom med sådan to banks i begge ender, så man kan køre op og så grind henover og så ned på den anden bane. Det vil sige, at man ligesom, det er, når man glider hen af tingene på sin rulleskøjt eller skateboard. Den her, den har vi bygget ud af mursten, som vi har fundet og muret den op, og så har vi bare fundet et jernrør og skruet på toppen af den, og så glider man hen af det jernrør. Altså primært så er det brokker herfra. Det eneste, som vi faktisk har købt, det er det cement til at blande, til at lave transitionen af, som er buerne i ramperne. Jeg er så heldig at arbejde som tømmer, så alle træværk og sådan ting og sager, det er affald fra de byggepladser, som jeg går på, som jeg lige tænker, om den plade kan vi lige bruge, eller de træpinde der kan vi lige bruge, og så tager jeg dem med herned og lægger det hernede. Jeg skal ikke hente fejre i rulleskøjter. Det er så fint. Jeg tror faktisk, jeg glemmer det. Man har 10 arbejdsløse venner. Øj, hvor ser det sygt. Jeg var selv arbejdsløs hele sidste år. Det var faktisk også en af grundene til, at jeg startede det. Okay, var det det? Ja, det var en af grundene, fordi jeg blev ligesom fyret for mit arbejde, der ikke var mere arbejde, og så tænkte jeg, nu skal det fandme være nu, jeg går i gang med det her. Altså, hvis der skal ske noget med det, så skal det være nu. Sådan er jeg bare havde noget at tage mig til, i stedet for bare at ligge derhjemme og glo ud i luften. Det er primært mig, som der bygger og har alle idéerne til det, men jeg har alle mine venner, som der hjælper med det hele, altså, så godt de nu kan. Når vi er hernede alle sammen, så er det begrænset, hvor mange der kommer, men det er tit, når jeg bare kører forbi eller lige kommer hernede for at kigge, og hvad der sker, så sidder der tit folk. Sågar som i dag, da vi kom hernede, så sad der to mennesker og drak nogle øl, og nogen, der sad og røg nogle smøger og lidt der. Hvad tror du, der er det tiltrækkende ved sådan et sted? Jeg tror bare, det er fordi, det skiller så meget ud fra de parker, der ellers ligger rundt omkring, som der ligner et eller andet teletop i landet. Det er sådan lidt beskidt og anderledes, som nogle folk føler tiltalende, tror jeg. En af mine andre idéer var ligesom, at jeg vil gerne prøve at gøre det sådan, at selvom det er lidt svært, det er det stadigvæk, at få det til at se pænt ud ude for vejen af. Sådan at folk, de ligesom føler ikke, at vi laver et eller andet helt vildt åndssvagt. Så jeg har ligesom anlagt en sti, hvor jeg prøver at lægge nogle sten, der afgrænser den sti, så det ser sådan lidt mere velkommeligt ud. Og så har jeg lavet et lille grillsted, hvor jeg murer en kæmpe grill op, og så når jeg finder nogle stole i store skrald og ting og sager, så tager jeg det med hernede og stiller det her, så folk kan sidde og grille her hernede. Der ligger en blomsterhandler lige over på den anden side af gaden, som vi har en aftale med, at hun smider sin blomster, jeg kan ikke huske, om det er hver anden tirsdag eller sådan noget. Men så kan, i stedet for at smide dem ud, så kan vi komme over og hente dem, og så kan vi ligesom plante dem ud her. Så vi også skaber en eller anden form for hyggeligt parkmiljø. Tror du, de kan gro her? Ja, det er jo det der spørgsmål. Altså indtil videre, så ser det sådan lidt dødt ud. Det er mest ukrudt og sådan noget, der er her. Men altså, jeg tror bare, det er et spørgsmål om tid. Det tror jeg. Ja, det skal nok komme. Så er der noget med, at vi lige kan køre på genbrugen og hente noget muld måske, og så lægge ud.
Det tror jeg sagtens, det kan. Ja, bilforhandleren derovre, han har virkelig givet udtryk for, at han er glad for, at der sker noget hernede, fordi han har synes, der er sket mange skumle ting, og stelser, der er folk, der maler graffiti på hans væg, og det vil han helst ikke have. Det mener han undgår ved, at vi ligesom er hernede ofte. Også netop på grund af det skrald, der er det, han er også rigtig glad for, at vi gør en indsats for at få det væk, fordi det er ikke godt for hans forretning, og det er ikke godt for nogen, der ligger skrald ud over det hele. Så det er han virker rigtig glad for i hvert fald. Hvis det bliver fjernet, så har jeg har lært noget af det. Altså sådan, jeg har i og for sig ikke tænkt så meget over det, altså andet end jeg synes, det vil være ærgerligt, hvis det bliver fjernet. Men jeg har ligesom lidt indfundet mig med, at den dag den kommer en eller anden dag. Jeg bygger bare, og så kommer der hele tiden nogle nye idéer. Og ja, så vil jeg bare prøve at gøre det indbydende for folk. Også bare sådan her, der kan man ligesom se asfalten, der bare sådan er helt knækket i alle mulige små stykker. Og så bare få lagt jord ud, og så bare lægger græs imellem alle de sådan asfalt- og betonstykker, der er. Det kunne bare, altså, så ville det give lidt mere helhed i det, synes jeg også. Så man også bare kan ligge hernede og hygge om sommeren, altså ligge på et tæppe eller noget. Fordi der er virkelig meget sol hernede om sommeren. Der er sådan aftensol til klokken, ja, sådan midt på sommeren til 10-11 stykker næsten.